Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller vi CSGO. Og ja, jeg kan lige prøve at rykke Mikkel lidt tættere på mig, hvis jeg kan det. Jeg tror det er bedre nu. Det må vi håbe. Jeg må lige flytte mit kamera. Så yes, skal vi se at komme i gang. Så ja, som I kan se, så sidder jeg bare. Ja, jeg tror bare jeg tager en competitive match, og hvis der er lidt i baggrunden, så kan det godt være at det er min far, der kommer hjem. Ja, så hvis min hund ikke gør, så må I lige tage det. Håber jeg det i hvert fald. Så ja, jeg ved ikke rigtig hvad vi skal snakke om. Jeg tror bare vi skal i gang med competitive match, hvis den gider finde en. Ready. Yes, en dust. Jeg skal i en dust, og jeg har skængel ikke særlig god våben. Den der har jeg lige købt, og det er jeg meget glad for. Så let's get ready, man. Yes. Så yep. Let's go, people. Nej, jeg havde snart en. Jeg var meget bedre lige færdigstrøste. Bare lige for at prøve, jeg har ikke prøvet det, hvor vi nu det købte jeg også. Jeg troede det var pænere, men jeg synes ikke det. Og det lægger lidt. Jeg tror ikke, vi kan høre mig. Русский, Ешель. Русский. Ja, jeg skal lige mute den der. Что есть польский? Ты русский? Кто русский? Я не русский, я полак. А это Hello guys. Hello. Слышь, есть Ja, русский в моей команде? Fuck, var det også irriterende, ikke? Hvad fanden er mute ham? Есть в моей команде русские. Не. Или русскоязычные. Åh ja. А ты откуда знаешь? Så. Nej, så. Ja, hvis det små fejl, det pisser mig af, der er sådan en stor camper. Замери. Throwing fire. Polak. Я też Polak. Ja, det skruer lidt ned. Det laver lidt. Русский time, no problem. Så yes, jeg håber, I vil kunne lide videoen. Det er bare meget glad, hvis I ser mere om det der. Ej. Okay, de er rimelig tough, jeg skal spille med. Men yes, jeg tror bare, det begynder helt ganske normalt. Polski kod? Og Nå jo, jeg glemte at sige homies, ikke? Nå bien. Yes, I er homies, og eller dem der følger med og så og alt det der, de er selvfølgelig homies, ikke? Flashbang. Yes. Det er nok lidt dumt at være så meget offentlig, men er du sindssygt egentlig lækker. Okay, jeg skal lige se, hvad jeg kan gøre det lidt bedre, så det ikke lægger så meget. Fast, go B. Go B. Sådan. Må vi håbe, det bliver lidt bedre.
Ja, det er bare lige når den gør det der. Det er typisk. Kom nu. Sådan. Ej, for. Så godt. LOL. Let's go. Let's go. Ui, det fucker for mig fuldstændig lige nu. B. Throwing flash. Ja, nu må den gerne tage sig sammen. Come on, B. Okay, nu håber jeg, den er der. Undskyld for at vente tiden, jeg synes, det pisser mig også lige. Thanks for blocking me. A little guy with a big gun. You can go B maybe? Ja, But det you always stay there. jeg YOLO'er bare lige nu, fordi har du sindssygt en dårlig score, mand. Så smid et like og meget gerne et sub, hvis I vil se mere. Der bliver helt klart mere, hvis I gider følge den. Og Flashbang. så Hey. Yes. Fire in the hole. Hey. Hey. Incendiary. Come on, B. B. Bomb on B. Bomb on B. Go defuse. Go, man. Fuck. ja, det var ikke Yes. Nice one. Så jeg skal lige varme lidt op her. Okay, jeg møder lige den der, jeg ikke også til at høre på dem. Sådan, det var dejligt. Nu kan jeg... Let's go. Ja. Men, nej, men jeg tror faktisk, jeg løber her. Throwing flashbang. Laying down smoke. Deploying flashbang. Yes. Der er ikke så meget sådan... Jeg ved ikke, hvad vi skal snakke om, men ja, det kan være, at jeg kan finde ud af det på et tidspunkt. Jeg spiller hele den her competitive, men jeg ved godt, at det kommer til at være rigtig lang tid, men altså, jeg skal lige tjekke, om den kan lægge det all shit out. Jeg skal også sætte den op til bagefter. Det er meget dejligt, hvis det... Ej, hvor er det dumt, det der. I'm defusing the bomb. Yes. I'm not so good at all. Undskyld baggrundsstøjen, det er bare lige min mor, der laver mad. Hvis det er sådan, man kan sige det. Ikke? Okay, det var lidt mærkeligt, det der. Men yes, jeg er ikke så meget til det der AVP-lort og det der, men jeg gider det ikke. Ja, undskyld, det er bare lige min bror, der larmer, og det er pisse Our irriterende. mission is simple. Take them out. Det er meget fedt på den her. Den her kan jeg godt lide, den skal jeg også lige skifte ud. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Throwing fire.
Sorry, bro. De tager B, tror jeg. Det giver også rigtig god mening, at de tager B. Yes. Skal vi lige prøve mine AWP skills? Jeg er ikke så god med. Ej, jeg skulle ikke have taget AWP. Yes. Hvad? Ja. Jeg ved ikke sådan noget, skal snakke om. Nej, det er så tredje gang, jeg siger det eller et eller andet. Så er du sindssygt godt i, at der skal være baggrundsstøj. Og så når man har sagt, at man skal optage, det pisser mig af, at man ikke kan tage sig ordentligt sammen til, at man... Yes, men nu vil jeg jo ikke nedlægge my family plan. Og undskyld, der ikke er kommet særlig mange videoer op her på det sidste. Det er lidt irriterende også for mig. Men jeg har været på rocker og alt muligt, så... Ej! Jeg har været på rocker og alt muligt, så... Undskyld, jeg har også sådan noget klat i halsen. Men jeg har været på rocker og sådan noget der, og... Jeg har bare været træt. Så ja, jeg kan lige tjekke, om jeg optager. Yes, det gør jeg, og jeg har allerede optaget i 11 minutter og 40 sekunder. Så yes, det bliver nok rigtig lang. 40 minutter eller et eller andet, gætter jeg på, den bliver. Og yes, det er rimelig langt, synes jeg selv at sidde og optage. Jeg skal lige vende mig til at optage lang tid, og jeg håber, den bliver god kvalitet, den her video. Hvis den ikke gør, så smid en comment. Og smid det, hvis jeg gør det, kan jeg gøre det bedre, men jeg gider ikke sådan noget hate der med sådan noget B-CPU og alt muligt. Jeg har sgu en fin nok computer, ikke? Givet næsten 10.000 alt for den, så yes. Og jeg bygger den også selv. Så ja, hvad fanden laver han om der? Men I må gerne smide et link til et gratis redigeringsprogram til bare at klippe videoer sammen, så I ikke behøver at se alt det her pisse her. Det er fordi det tager virkelig lang tid, og nej, så smid et like, eller ikke. Ja, det har jeg sagt, men det må jeg også gerne, og meget gerne også se op, men det ville være dejligt, hvis I kunne skrive, at, eller om, jeg kan bare slet ikke snakke, men det ville være dejligt, hvis I kunne smide et like, og, nej, hvad fuck, mand, fuck, det var dumt, ikke? Det var meget dejligt, hvis I kunne smide et redigeringsprogram, eller navn på det, eller bare linket, hvis I ville det, ikke? Og det ville også kunne gøre, at vi fik nogle lidt bedre videoer. What the fuck? Ej, hvor er det dumt, den her. Så lige det der, mand. Er du gal? Det var pretty ej, seriøst, hvad sker der? Yes, der kommer noget også snart noget let's play ud. Jeg skal lige se om ham der Thorsen, han er underlignende, fordi at jeg har fået nok nu. Nok søvn. Jeg er ikke så træt mere. Så yes, nu må jeg være lidt hurtigere, og jeg ved godt, at jeg ikke er særlig god til AWP. Jeg vil helst gerne vinde dyne her. Jeg skal lige varme op og alt det der. Det var sådan der. Navetro Bush. Hvad hedder han? Navetro Bush har tal til. Navetro Bush har... Lol. Give me that baby. Give me. Giv mig den. Hvad fanden sker? Giv mig den. Nå, jeg har den. Det er også bare stor forskel på, ikke?
Protect the bomb. Og jeg ved godt, det er lidt dumt, at jeg bare YOLO og sådan her, men... Yes. Men hvis I har... Subnautica, det kan da også være, der kommer lidt ud af. Jeg skal bare lige have spillet først. Jeg skal lige have pengene til det, ikke? Men... Yes, så skal der også måske være... Nej, I kan skrive Subnautica eller... Ark Evolved eller det der spil, ikke? Hvis jeg skal bare til det. Det bestemmer I selv, hvad I vil se. Så... Yes, det er der ikke så meget i. Ej. Jeg havde sådan nogle, der sidder med sniper, ikke? Så... Yes. Vi fører stort. Ja, vi er med optaget i 16 minutter nu, så yes. Dårligt, han blev skudt i foden og sådan der. Så ikke engang hvor mange liv han havde. Men yes, det tager selvfølgelig rigtig lang tid at redigere den her video. Tror jeg det. Men jeg gør hvad jeg kan, og så er det bare noget fuck, hvis jeg ikke kan optage den. Vi skal bare vente lidt mere. Så det bare lidt for langt, og så løber jeg sgu den her vej, så det er ikke nogen løber den vej. Ej, hvor det bad. Okay, vi skal til at passe på det. Er du sindssygt, hvor har jeg hovedpine, mand? Lol. Okay. Fuck. Skal vi se, om de giver en only knife? Let's go, people. For helvede. Vi vil lige se, om de ved det. Det ser ikke sådan af, det vil jeg. Det ser ikke sådan ud. Men nu bliver han flæbet. Ej, hvor det... Okay, undskyld, at jeg er så dårlig lige nu. Men yes, det pisser mig også selv af. Han spiller lidt meget. Så det var sådan lidt. Ja, det er lidt dumt at løbe lidt ud i det hele, ikke? Okay, han lægger så også ind i mig. Men yes, de begynder at komme og pay back, ikke? Men okay, hvis de bliver pay back, kan de kæfte med sådan noget. Let's go. Laying down smoke. Og yes, jeg kan også godt gå ind og så smide et link til min trade-up, hvis I vil trade-up med mig. Så kraftigt igen. Så kraftigt. Damn, jeg sidder her og venter på ham. Der fik jeg sgu i chok. Ej, hvor fuck, mand. Jeg ramte sgu da fuck mange gange. Fuck, hvor er det mærkeligt.
Men yes, hvis der kommer mange, eller hvis der kommer mange subs, eller mange likes, eller mange kommentarer, så kan det også godt være, at der kommer en episode 2 ud af Competitive. Så yes, det kan også godt være, der kommer Untamed ud. Der kommer mange ting ud, sikkert. Men yes, undskyld, min stemme lyder lidt mærkeligt, det er fordi jeg sidder med face helt inde i mikrofonen, så I kan høre det. Så det er rimelig akavet lige nu. Yes, jeg har et popfilter og en blue snowboard. Det kan godt være, det ikke er det bedste, vel, men altså, jeg skulle bare have en eller anden mic. Og yes, undskyld, stadig det der baggrundsstøj, det man kan ikke have lov til at filme eller man kan bare ikke generelt ikke have lov til at filme mere på min det skal larme helt vildt. Ej, jeg løber gider faktisk ikke noget mere. Lol, lyd. Fuck det holder man også ind. Jeg vil have en AK. Fuck, man. Jeg ved godt, man ikke må holde en AK ind, ikke også, ikke? Men... Lol, jeg ligger bare hele tiden i midten af det der, mand. Så yes. Det er... Kom nu, mand. Det er den sidste. Gik der egentlig... Var der ikke egentlig lige bag ham? Nej. Wow, det er ikke spøjt. Jeg skal se, hvor langt vi er optaget, mand. 22 minutter. Okay. Yes, det... vi kommer nok op og råbe 40 minutter eller noget i den stil der. Men yes. Ej, seriøst. Fucking mood. Okay, skal vi lige flikke dem alle sammen med sådan en her eller noget? Hvad fuck laver du, mand? Din tart. Nej. For helvede, mand. Okay, vi bliver rimelig much own. Men vi har måske stadig en chance, hvis de der mine teammates de tager sig lidt sammen. Jeg ved ikke godt, at jeg også selv skal tage med det sammen, men det er bare en dårlig runde. Jeg tror det er fordi, der kommer sådan nogle små lag spikes en gang imellem. Fordi jeg opetager. Så skyder op for helvede med de bedste våben, ikke også din tart. Fuck, var han dum. Så snoobs. Okay, men nu bliver det bare knippet. Det bliver totalt meget knippet nu. Jeg bliver knippet med min shotgun. I'm gonna kill the all motherfucker. Let's go, people. Deploying decoy. Nej. Okay, nu kommer han. Oh, fuck. Okay, jeg er YOLO. Ej, lol, døde han der sådan en. Nå, ja, hold skidt. Fuck, den er lang, den her video, tror jeg. Jeg gætter på cirka 40 minutter.
Men yes, vi skal bare... skal vi tage deal? Det er klart, du skal deal. Jeg er ikke særlig god med den, men... det bliver store boldgamer, så jeg er rimelig glad for den. We must move. Yes. Undskyld, det kan godt være lidt akavet, at jeg bare sidder og snakker bare sådan fuldstændig normalt. I am planting the bomb. Det er måske lidt dumt at sidde sådan totalt åbent sted. Get ready! It is going to explode. Terrorists win. Yes, lukker mig en new weapon. Oh yeah, oh yeah. Den her. Jeg vil hellere have sådan en her, i stedet for en kartel. En kartel, den synes jeg er pissegrim. Generelt bare. Let's go, let's go! Men altså, så mig her. Som mig har, ikke? Som mig har. For hæv, mand. Smut. For helvede, mand. For helvede. Han pisser mig af ham, der seriøst. Fuck, jeg er dårlig. Han er ikke en af bot, jeg kan tage. Det er kun mig, der er død. Men yes. Fuck, det er grimt, det der våben. We will drive them from our lands. Fuck, det var godt kastet. Throwing a flashback. Throwing a flashback. Flashback. I'm throwing a flashback. Hvad fanden laver han? Okay, jeg er bare generelt bedre med den her. Så... Så undskyld, at jeg ikke snakker særlig meget. Jeg ved ikke. Yes, det er bare ikke et særligt godt tidspunkt at optage på, synes jeg. Så yes. Be safe. Let's go, my friends. Throwing fire. Throwing a flashback. Fucking man, jeg troede... Kom nu, man, din fucking jævla pind. Lol, fuck, det var heldigt det der. Okay, jeg skal lige sætte noget racistisk musik. Ej, det er ikke racistisk.
Allahu Akbar. Bælle. Okay. Yes, okay, jeg vil sgu på dem her. Og så vil jeg bare flække, men jeg vil være lige sådan alle de andre med. Og så jeg knæber dem kraftigt. Okay, undskyld bandskråd, men jeg kræfter med knæbe dem. So that we may be free. Oh, damn. I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang. Grenade. I'm throwing a flashbang. Lol. Throwing a flashbang. Fuck. Yes, det er lidt mærkeligt og... Ej, for helvede, så står han bare og camper det. Yes, det er... nej tak, det vil være rimelig irriterende, når jeg sidder op der. Yes, det er fucking noobs, der hvis man dør selv, og så når man gør det bedste, og så prøver man sådan noget. Make them cry. Det er fucking noobs, der gør sådan noget der, og Flashbang. I'm throwing a flashbang. yes, det pisser mig af, at der er nogen, der kan finde på at gøre sådan noget der. Flashbang. Oh, fuck. Du har fucking godt skrevet, mand, din fuck. Ej. Kom så med, vi kræfter mig godt vinde den her. Bare lige vinde 3. Det var rimelig godt ting. Nej! Let's go. Let's go. Flashbang. Grenade. Throwing a flashbang. I am planting the bomb. Fuck, hvor er det fucking typisk. Nej. Molotov. Nej, men... Ja, vi ser ud til, vi vinder. Nej, hvor var det dårligt, det der. Ja, undskyld, hvis I kan høre min bror. Han kommer sikkert ind eller andet. Og ja, jeg er pretty mad, hvis han kommer ind. Yes. Så må I høre på, at jeg bliver mad, hvis jeg kommer ind. For jeg skal sådan op til, at jeg skal Let's go. styre, så det håber jeg også kender den der optagning. I'm throwing a flashbang. Så yes, og den er ikke factory nu, jeg kan faktisk ikke huske, hvad den er. Men jeg tror, den er
minimal weird. Kæft, altså. Stod den der camera, der sikkert igen. Skød med dig, mand. Ja, jeg vidste det. Ja, så det er ham der igen, tror jeg. Hvis vi skal vinde den her, skal vi tage os sammen. Okay. Min hjerne. Kæft, altså. Skal vi lige pisse over? Motherfucker. Smut mere, mand. Ja, undskyld, det er bare lige min hund. Hvad fuck laver du, mand? Fuck, pluk du, mand. På en bøse. Ja, undskyld bandorden, men ham der, ikke? Jeg har kræfte med det. Jeg kan ikke huske, om det var ham der eller ham der. Det er sådan noget, minder meget om hinanden. Come on, let's go. Oh, fuck. I am planting the Sorry, bro. I'm throwing a flashback. Bomb has been planted. Nej, man. The bomb. Come on. Nej, kom nu, mand. Nej, så helvete! Okay, jeg flækker mig fucking nu, mand. Hvor mange jeg har rundet tilbage. Okay. Vi skal bare vinde en runde, så kan det ikke noget. We need to win one round. And then we are gonna win. Retard. Fucking man! Han har kraftet med at lave headshots på mig alle gangene. Wallhacker, så ikke det. Jeg vil ikke være sådan en total spasser idiot, som sådan giver skyld for fuck mange ting, men jeg synes, var det irriterende. Jeg ønsker, det var bare lige min mor. Det var mega irriterende. Så yes. Kom nu. Okay. Go. Fuck, jeg flækker dem alle sammen nu, man. Jeg kræfter med at komme til mig. I'm throwing smoke.
What? Ej, for helvede, hvordan kan det der fucking ske? Nu flækker du kraftedeme. Lad nu fucking være med at bruge alt dit armor og din tart, mand. Din. Nej, jo, måske. Har der fucking en tilbage, mand. Yes, good job, mand. Okay, jeg vil slutte nu, og tak fordi I så med. Kan I have det godt? Ses.